kigge på dagens program. I dag der har vi rigtig mange robotter på programmet, som I kan se her. Flere af dem, det er nogle mindre robotter, det er nogle mindre processer, de arbejder med. Så det er ikke nogen, der tager lang tid at fortælle om, men der er en stor sammenhæng mellem rigtig mange af de her robotter, som vi skal snakke om i dag. Så noget af det, I også skal tage med jer herfra i dag, det er timingen af de her robotter. Det er rigtig vigtigt, at måske er nogle af dem, der kører, inden at nogle andre kører. Så det er noget, I måske kan tage med jer hjem efter i dag. Og så på listen, der fremgår der hele 3 nye robotter, som vi fortæller jer om i dag, hvor 2 af dem de hører til rykkerflådet. Yes. Men lad os hoppe ud i det med den første. Kassekladebot. Det er nok vores mest simple robot. Det er også en robot, som bliver leveret uden et af de her Google Sheets, som I kender fra de andre robotter. Det eneste, vi har brug for at vide på den her robot, det er klientnummeret, altså hvorfor en economic-aftale skal det sættes op på, og hvorfor nogle kasseklæder den skal arbejde på. Robotten den logger ind hver morgen kl. 6 og navigerer til de kasseklæder, den skal arbejde på, og så klikker den på bogfører. Den kigger ikke på, hvad der er for noget data, der ligger i kasseklæden. Den bogfører simpelthen bare. Lykkes det ikke for robotten at bogføre klæden, så får man en mail på, at der er noget, man lige skal ind og kigge på manuelt. Og ja, det er jo typisk, hvis klæden ikke går i 0. Den bogfører hele klæden, så hvis klæden ikke går i 0, så er det der, at den typisk vil melde en fejl. Lige præcis. Den skal simpelthen gå i 0, den her saldo. Robotten, den kan med fordel bruges på klienter, hvor man modtager data fra nogle eksterne apps. Vi ser tit, at de kan lægge en masse ting ind i kasseklæden, men de er ikke i stand til at bogføre kasseklæden. Så det her, hvis man gerne vil have fuldautomatiseret den efterfølgende debitstyring, jamen, så har vi brug for, at der måske er nogle kasseklæder, der bliver bogført. Og den kører rigtig tidligt om morgenen, så det er værd at tage med, at den er en af de første robotter, der kører. Yes. Men vi hopper hurtigt videre til den næste. Debitør-saldobot. Den gør udelukkende det, at den logger ind i Economic på et fast tidspunkt, måske hver mandag, eller på andre tidspunkter, det bestemmer I. Robotten den trækker en frisk debitør-saldoliste, og så sender den afsted til nogle e-mailadresser. Så den er ligesom lavet til nogle klienter, der efterspørger at få det her overblik over, hvad er det for nogle kunder, der skylder dem penge, men hvor klienten ikke selv vil gå ind og danse det her overblik. Og det er måske noget, de gerne vil have fast, altså en gang om ugen, eller en gang om måneden, eller hver gang flowet er kørt. Yes. Men lad os lige hoppe ind i Economic, og så se, hvad er det egentlig, den her robot, den gør. Så Rasmus, han prøver lige at navigere hen til, hvor det er, vi kender det her debitør-saldoliste fra. Så de her opsætninger, det er jo dem, vi laver, eller de her indstillinger, det er dem, vi laver, når vi skal lave den inde i Economic. Så det er selvfølgelig også de felter, som vi ser på vores indstillingsark. Så vi er i vores partnermappe, og mappen, der hedder bots, og så vælger vi debitør-saldobot. Yes. Og hvis vi klikker på settingsfanen her, så det her, det er fanen, som vi kender fra de andre robotter. Vi skal ligesom fortælle robotten, hvornår den skal køre, og der kan sagtens være flere tidspunkter ned og her. Det er op til jer. Og så kan vi oppe i toppen lige fortælle, om vi vil have listen vedhæftet som en Excel-fil. Og på den næste fane hernede, jamen det er så de felter, som vi så over i Economic lige før. Og her kan I se, at det her, der er flere rækker her, så det svarer altså til, at vi trækker robotten trækker listen ind i Economic 2 gange. Jeg har valgt at lave 2 rækker her, fordi at jeg har 2 forskellige ude hos klienten, som skal modtage de her lister. Så den første, det er en, der er ansvarlig for kundegruppe 1-4, og den næste 5-6. Så kan jeg ligesom differentiere, hvem er det, der skal modtage de her lister. Ja. Så man kan lave så mange søgninger, som man har lyst til nedad. Yes. Ja. Godt. Så skal vi snakke om rykkerbot. Og rykkerbotten i sig selv, det er nu en af 3 rykkerbots, som udgør vores rykkerflow. Så
det var det, I kunne se på vores agenda her i starten, at der ligesom er kommet lidt flere bots til i rykkerdelen herovre ved OfficeBot. Så nu kalder vi det altså et rykkerflow, hvor at rykkerbotten, det er en af de bots, der eksisterer i det her flow. Og betragt det her rykkerbot og også rykkerflow som et værktøj til at automatisere rykkerstyringsmodulet inde i Economic. Så altså hovedfunktionen, det er altså, at man ligesom skal få robotten til at lave de her søgninger, man selv vil gøre inde i Economic, og jeg kan lige prøve at hoppe over i Economic igen her. Så hovedfunktionen i det her rykkerflow er altså, at vi gerne vil have robotten til at lave de her søgninger, som vi ellers selv vil sidde og teste ind herinde i rykkerstyringsmodulet, og så sende rykker på baggrund af det resultat, der kommer ud af de her søgninger, vi laver herinde. Yes, så det er sådan set det, der sker, når vi starter en rykkerrobot. Og jeg prøver lige at navigere over til opsætningsarket her igen. Når vi laver sådan en rykkerkørsel her i Economic selv, så er der sådan nogle helt basale ting, der gerne skal være opfyldt, før vi kan gå i gang med at lave rykkerkørselen. Og det er jo sådan noget, at vi vil gerne sikre, at har man noget automatisk bankdata, så skal det helst være ajourført, helst være up to date. Fordi har man en indbetalingsrobot til at køre på aftalen, så er det vigtigt, at der er kommet nyeste bankdata ind. Og det er også vigtigt, at de her indbetalinger, der kommer fra indbetalingsrobotten, de er blevet håndteret og bogført. Altså i hvert fald dem, der er relevante for rykkerkørslen. Og de her checks, som er nogle af det er sådan nogle, vi har bygget ind i det her rykkerflow nu. Så det vil sige, at når et rykkerflow går i gang, og det går også i gang på et fastsat tidspunkt, det vælger man selv, når de skal køre de her rykkerflows. Man kan også selv starte det manuelt, hvis man hellere bare vil helt selv styre, når man vil starte det. Men det, der sker, det er, at den simpelthen laver de her checks, hvor den går ind og siger, har brugeren valgt nogle kasseklæder, der skal tjekkes, inden det her rykkerflow må gå i gang. Så tjekker den simpelthen, om der ligger posteringer i de her kasseklæder. Så det kunne både være et tjek, om man har fået indbetalinger med match, om de er blevet bogført. Men man kunne også bede rykkerrobotten om at tjekke de klæder, hvor man måske smider indbetalinger uden match i. Eller bede dem om at tjekke en eller anden klæde fra et eller andet eksternt system, hvor der måske kommer nogle fakturer ind, om de er blevet bogført. Altså det kan man også bede dem om. Man kan sagtens have flere kasseklæder til at stå i det felt her. Så det kunne være en kasseklæde indbetalinger uden match. Det kan også være, at man har en FarPay, der skal tjekkes. Så det, der sker, det er, at robotten tjekker, om der ligger posteringer af de her klæder. Hvis der gør det, så stopper den faktisk processen her midlertidigt og sender en mail til brugeren af arket. Og jeg kan lige prøve at vise mailen herovre. Den ser sådan her. Kontrollerer klædeposteringer før rykkerudsendelse. Og så er der et link direkte ind til arket. Og det her link, det fører simpelthen ind til sådan et underark, man har herinde. Og det her, det er jo noget nyt. Det er noget nyt. Altså, det er noget nyt. Det er simpelthen hele rykkeflowet, jeg ligesom prøver ligesom at tegne op for jer nu, og hvad der sker, når man starter det. Og så tager vi lige rykkerbotten. Men det man så kan se her, det er, at man bliver præsenteret for sådan et overblik over alle de posteringer, der ligger der kunne ske at ligge i de her klæder, man har testet ind. Og så ved man, jamen det kan være, der er noget af det her, jeg skal ind og bogføre, inden jeg kan starte rykkerflowet igen. Det kan også være, det er fint, at de her ikke er blevet bogført, inden rykkerflowet kører, så jeg trykker bare start her ved venstre hjørne, og så fortsætter rykkerbotten. Så fortsætter rykkerflowet herfra. På samme måde, så hvis man har nogle automatiske bankforbindelser, hvornår udrulles rykkerflowet, spørger dit om, den kan vi lige tage. Det er samme tidsfrist, sådan som de andre, vi præsenterede tidligere, så i maj. Vi er sådan set klar med alle de her løsninger, så det er egentlig mere udrulning, der så tid nu, kan man sige. Så i maj har vi det her rykkerflow ude som en udbygning på vores rykkerbot. Så på samme måde, så kan man også få den til at tjekke, om der er om de her automatiske bankforbindelser, de er oppe at køre. Så det kan enten være Smartbank eller vores bankdatarobot. Man kan bede den om at tjekke. Det er jo alt efter, hvad man har til at køre på en konto. Så har man Smartbank på 5830 for eksempel. Jamen så inden robotten går i gang med at overhovedet kigge ind i rykkerstyringsmodulet, så tjekker den lige, om Smartbank er up to date på 5830. Og igen, hvis den ikke er det, jamen så får I også en mail og bliver bedt om
og ajourføre den her smart bankforbindelse, eller bankdatabot kunne det så også være. Yes. Så der er en hel masse sikkerhed. Ja, så der er bygget noget sikkerhed inden rykkerflowet egentlig starter. Yes. Og det der så sker, nu har vi lavet de her checks, og nu kan vi egentlig gå i gang med at danne rykker inde i rykkerstyringsmodulet. Og det er rykkerbotten, der gør det. Og husk det her med, at rykkerbotten, som jeg lidt var inde på, det er egentlig bare et værktøj til at styre rykkerstyringsmodulet, altså til at automatisere de her søgninger, man laver inde i rykkerstyringsmodulet. Så dens opgave er egentlig, at vi vil, altså formålet med opsætning af den her bot, er, at vi vil gerne instruere robotten i, og hvad for nogle søgninger den skal lave herinde. Så det skal vi fortælle robotten første gang, vi sætter den op. Og hvis jeg prøver at hoppe ind i opsætningsarket igen her, så har vi fanen her ved siden af. Dem der allerede bruger rykkerbotten, I kender den, rykkerinfo. Den er blevet fjernet en lille smule op, men stadig samme princip. Og det er det her med, at I skal tænke det som om, at hver række inde i det her rykkerinfo-fane, det er en søgning inde i Economic. Jeg kan se, at vi har snydt lidt hjemmefra. Vi har allerede tastet 6 søgninger ind til den her rykkerrobot. Så hver række er en søgning, og hver kolonne har henad, det er ligesom et af de her felter, der er inde i rykkerstyringsmodulet. Så ja, type for eksempel, det er noget ret væsentligt at have med. Hvad er det for en slags rykker, vi gerne vil lave en søgning på? Så kan det være sådan noget som rykkergebyr, man gerne vil have med. Respitdage, hvis der skal det på. Og betalingsbetingelser. Alle de her ting kan man smide på, og tekst og på selve rykkeren, og tekst på mailen kan man også smide på ind i det her ark. Så det er bare at fylde på herhen af. Og jeg vil sige et par ting til de her søgninger. Respit for eksempel, det anbefaler vi altid, at man smider på. Og Respit er jo det her med, at selvom man typisk bruger de her, altså betalingsbetingelsen på en rykker, typisk er kontant afregning eller 0 dages betalingsbetingelser. Altså den rykkeren forfalder sådan set med det samme, man udskriver den. Så ved at man bruger de her respitdage på sine søgninger, så betyder det jo det her med, at har man udskrevet en rykker 1, og den forfalder med det samme, når man så søger på en rykker 2 næste gang, så dukker den ikke op i søgningen med det samme, for det burde den, for den er allerede forfaldet. Men har man så respitdage, når man søger på rykker 2, så går der 10 dage, før den reelt set dukker op i den her søgning. Og det er bare for at sikre, at kunderne ikke bare lige pludselig, man kommer ud for, at kunderne lige pludselig modtager en rykker 1, 2 og 3 på samme dag. Altså, så bliver det måske lige kras, det bliver måske lige kras nok. Så der anbefaler vi respitdage til altid at have det in mente. Og så vil jeg også lige sige, at rækkefølgen af de her søgninger, hvornår robotten laver de her søgninger, den kommer altså bare i den rækkefølge, som de står i herinde. Så det er jer, der styrer det. Så hvis der er et eller andet med rækkefølgen, der gør, at noget skal dannes før noget andet, jamen så styrer I den. Og den skarpe seer herinde har nok set, at vi har 6 søgninger, og i den her opsætning, så er det fordi, at der bliver udskrevet fakturaer både i danske kroner og i euro. Og det er sådan, inde i rykkerstyringsmodulet, der skal man, når man laver en søgning, der skal man vælge en valuta. Man kan ikke bare vælge omregnet og så få det hele med ud. Man skal vælge en specifik valuta. Så hvis man hvis man har fakturaer i flere valutaer, så er man nødt til at lave flere søgninger. Altså både søgninger rykker 1, 2 og 3, hvis det er ens rykkerflow i danske kroner, og 1, 2 og 3 i euro. Men det er jo smart, for så kan man skrive teksten på engelsk til euro. Ja, så kunne man jo i dem, hvor det er euro, der kan man hen i kolonnerne, hvor man skriver teksten ind. Så kan man skrive en engelsk tekst ind. In casual is coming, for eksempel, som der er skrevet i det her demoark. Yes. Alright. Som I kan se i de her søgninger, så afgrænser vi ikke, bare lige det her eksempel, afgrænser vi ikke på kunde eller kundegruppe. Så vi søger altså bare i hele kundeporteføljen, når vi vil have Economic til at danne rykker. Og derfor er der altså en mulighed, i det her eksempel vil det nok være relevant at gå ind og kigge på, om der er nogle kundeundtagelser. Så er der nogle kundenumre, som ikke må blive rykket, hvis de dukker op i en søgning. Og det er altså bare herinde ved siden af i kundeundtagelser, at man kan skrive et kundenummer ind, som vi har gjort ovenfor. Normalt så kommer de automatisk, de her firkanter.
Men der kan man simpelthen vinge af her, om jamen, hvad for nogle rykker må den her kunde ikke modtage. Og det kunne være, at alle kunder må godt modtage rykker 1, der er den der betalings, som tit bare bliver kaldt en betalingspåmindelse. Men rykker 2 og 3 på den her kunde, eller de her kunder, dem vil vi gerne lige håndtere manuelt, så dem vil vi gerne have robotten lade være med at sende ud. Og så vil vi også lige nævne, at automatisk udligning, det gør robotten som standard. Man kan godt slå det fra, men altså robotten laver altså en automatisk udligning inde i Economic, inden den går i gang med rykkerflowet. Og det er det, man kan sætte op inde i fanen her. Så i det her tilfælde, der er det fuldstændig det samme som inde i rykkerinfo. Hver række, det er en automatisk udligning. Og så det her, det er sådan set bare den indstilling, hvormed den laver den automatiske udligning. Og det er jo, når vi siger automatisk udligning, så er det inde i Economic, ind under kunder, ind under automatisk udligning. Og så kan jeg sige, det man så kunne vælge i de der, hvor man kunne vinge af, det er så de her indstillinger. Så det der, hvor man fortæller Economic, hvordan skal du lave den her automatiske udligning. Og det er jo simpelthen bare, vi gør det her som standard for at sortere alle de kunder fra, som egentlig bare har noget åbenstående til at ligge. Ja. Så det er som standard, man kan godt slå fra. Hold da op, nu får jeg rykket rundt i mine faner her. Yes. Så det er rykkerbot. Det er sådan, man sætter den op og designer de her søgninger. Og det, der så sker nu, det er, som vi viste lige før, altså der er kommet noget nyt, og den første nye robot i den her række, det er den her, vi kalder rykkerforslagsbot. Og har man skrevet nej herude på forsiden til rykkerforslag, så kører det her flow fuldautomatisk. Så snart den har lavet de her checks, som jeg snakkede om tidligere, og de ser fint ud, så går den i gang med at danne de her rykker og sender dem afsted med det samme. Så det er lidt som vi kender det i dag? Det er sådan fuldstændig som vi kender det i dag, ja. Så man kan sagtens få det sat op fuldstændig som det kører nu, til dem, der allerede bruger rykkerbotten og gerne vil blive ved med det på samme måde. Men taster man ja her, så aktiverer man faktisk et godkendelsesflow, inden der bliver sendt rykker afsted. Hans rykkerforslag, den laver altså forslag i stedet for bare at sende rykkerne. Så når den når til det her step, så laver den de søgninger, vi har designet ind i rykkerinfo, på samme måde som den gjorde før. Men i stedet for at sende dem, så bliver man præsenteret for dem inde i det her ark, der ligger separat. Man får også en mail på det, at der er kommet, nu er der forslag til nye rykker. I skal ind og tage stilling til, hvad for nogen, der skal sendes afsted. Nu skal det simpelthen kan ramme det rigtige ark her. Det kunne jeg. Så det, man bliver præsenteret for, det er simpelthen sådan et ark, hvor at, alle de fundne rykker, de ligger hernede af. Og ideen er så, at man ud for hver rykker, der kan man vinge af, hvad for nogle rykker vil jeg gerne have, at robotten sender afsted i den her omgang. Er der rigtig mange linjer, så kan man gøre det lidt mere uskueligt ved at trykke på knappen heroppe i venstre hjørne. Så fjerner man alle detaljerne. Man kan også vise dem igen, hvis man gerne vil det. Og så kan man, hvis der nu var, lad os sige, der var 200, så kan det være, det er også lidt nemmere at vinge dem alle sammen af via den her knap, i stedet for at trykke på dem enkeltvis. Hvis det er bare nogle enkelte rykker, man gerne vil have sendt afsted, jamen, så vælger man selvfølgelig bare de respektive. Så I kan se, nu er der ligesom bygget sådan et flow inden robotten selv bare begynder at spytte de her rykker afsted ud til klientens kunder. Og i og med, at vi har lavet det som et separat ark, så kan I jo også tage den her proces med at godkende rykkerne, eller vælge, hvad for nogle rykker, der skal sendes, og smide den ud til jeres klient. Altså man dele det her ark med jeres klient og sige, og tage deres, og i øvrigt også tage deres mail ind, som vedkommende, der skal modtage en reminder om, at nu der er kommet nogle rykkerforslag, der skal godkendes. Den kan I tage ind i det her ark også. Så får de simpelthen bare den her notifikation, og så skal de gå ind i arket og vælge, hvad for nogle rykker, der skal sendes. Når man har valgt de rykker, der skal sendes, så trykker man bare på send godkendte rykker. Yes. Så det er sådan set godkendelsesflow, og det er sådan set ideen i rykkerforslag. Så hvad bruger jeg den blå knap til? Den blå knap, den bruger man til, hvis vi vil bruge den, hvis det kan jo være, der er gået nogle dage siden, at rykkerrobotten har kørt, og man ikke har været inde og forvalgt vinget de her forslag af endnu. Jamen så anbefaler vi, at man lige trækker et nyt sæt forslag. Simpelthen bare beder robotten om at lave samme søgninger en gang mere.
Fordi der kan jo godt være sket noget. Der kan jo godt være nogle flere fakturer, der er forfaldende. Der kan jo godt være nogen, der har betalt i mellemtiden. Der kan være sket meget i sådan en rykkerflow her. Så derfor jeg vil sige altid sørge for, at det er samme dag, man er inde og vælge forslag herinde. Man kan se, hvad dato de her forslag er blevet lavet. Yes. Yes. Og så på allerførste workshop, der snakkede vi jo om det her med sikkerhed, og hvorfor nogle ark, der var delt med hvem. Så hvis man ikke vil have, at ens klient er inde i de ark, hvor man ligesom designer rykkerflowet, så er det jo, at fordi det er skilt lavet i hver sit sheet, så har vi mulighed for bare at dele det her enkelte sheet med kunden. Yes. Præcis. Godt. Får vi lige et spørgsmål fra Ditte. Hvis man mangler mailadresse på debitorer, og rykkerne derfor ikke kan sendes, får man fejlbesked på det? Ja, det kommer jo det er jo indbygget i vores statusmail, når rykkerne er færdige, det her med, at ligesom det fungerer nu i rykkerbotten, at hvis der er nogen, der vil have sendt, som den ikke har haft mulighed for at kunne sende afsted, jamen, så står de altså så står de i statusmailen bagefter. Yes. Men det kommer der besked om, Lille. Det er et godt spørgsmål. Mm-hmm. Yes. Men altså, om det skal være fuldautomatisk, eller om man gerne vil bygge et godkendelsesflow ind, det er den her drop-down-menu, der hedder ja eller nej, der ligger herude på forsiden af rykkerflowet. Og nu har vi altså fået sendt rykkerne afsted, så det næste, der så kan ske nu, hvor vi ligesom før nu har vi været færdige, det er den her vores anden nye robot, der hedder inkassoforslagsbot. Og det den kan, det er, at den kan trække de her, den kan simpelthen gå ind og tage en inkassoliste herinde i Økonomik. Økonomik er som bekendt, Økonomik kan ikke så meget i forhold til inkasso. Altså det eneste, de sådan lidt tilbyder, det er jo, at de kan lave de kan vise en liste over de kunder, som har nogle fakturer, der har været hele vejen igennem rykkerflowet og stadig ikke har betalt. Altså nogle kunder, hvor rykker 3 er forfalden. De vil dukke op på den her inkassoliste. Og det er sådan lidt det, Økonomik tilbyder. Men det vores robot så egentlig kan, det er, at den kan tage de her kunder, og det første, der sker, det er, at man bliver præsenteret for dem. Alle de her inkassoforslag igen, fuldstændig på samme måde som de andre ark. Der kommer en notits om, at nu ligger der inkassoforslag klar, hvor der er et link ind til det her separate ark. Og i det ark her, nu er vi... Birte, hun skal godt nok til at få betalt. Ja, Birte, der kan efterhånden mange fakturer til det. Vi skjuler lige detaljerne, der er ret mange linjer i den her demo-aftale. Men der kan I se, der har vi en masse kunder, som ligesom har nogle fakturer, der er kommet hele vejen igennem rykkerflowet. Og nu kan vi ligesom vælge, hvad for nogen vil vi gerne have fuldstændig identisk som de andre, hvad for nogen vil vi gerne have robotten tager med videre. Så trykker vi ligesom over i rykkerforslag, så skal vi trykke det her med, okay, nu har vi valgt de rykker, vi gerne vil, eller de inkassoforslag, vi gerne vil have sendt videre, og nu skal vi ligesom bede robotten om at fortsætte. Og det, der sker, når den fortsætter, det er, at den tager de her kunder, og så går den ind og finder alt stamdata omkring de her kunder, og den går ind og trækker alle de her alle fakturerne, som ligger på kunden, som er forfalden. Altså alt relevant, der ligger på den her kunde, det data trækker den ud, og så placerer den det i en mail. Og den her mail, den ser sådan der ud. Så her kan I se, at igen har vi altså designet sådan en mail, der ligesom der indeholder noget stamdata på den her kunde, og alt relevant information omkring de her, hvad for nogle fakturer, der ligger på kunden, og hvad for nogle rykker, der er blevet sendt afsted. Og her ved toppen kan I se, nu er det bare det ser måske lidt anderledes ud, hvis I bruger et andet mailsystem, men herinde i mail.com, der kan man se, at alt, der er vedhæftet, det ligger simpelthen heroppe i toppen. Så I kan se, at der er blevet vedhæftet en masse pdf'er og noget stamdata og sådan noget. Og hvem skal så modtage den her mail? Jamen det kan man egentlig sætte robotten op til, at at den bare skal sende direkte til jeres inkassopartner. Men det styrer I helt selv. Altså det kan også godt være jer selv, der modtager alt det her materiale, og så kan I selv gå videre med det. I kan også vælge, at inkassopartneren bare skal modtage den her mail, hvor alt inkassomateriale alt relevant materiale er samlet i. Så det skriver man altså ind herover i settings-fanen. Ja.
Så det er egentlig ideen med et kasseforslag, det er, at vi ligesom tager den her proces, hvor Økonomik ligesom stopper lidt, og så tager den videre, fordi det er jo primært det man skal, når man er færdig med, når en rykker rykker 3 er forfaldet, jamen så skal man jo bruge det sidste, man kan bruge Økonomik til, det er jo at få den her data ud af Økonomik og sende videre over til dem, der skal stå for inddrivelsen. Så det er lidt ligesom her, hvor inkassobotten ligesom træder ind i billedet. Og husk, det her flow er ligesom det især har det forsiden af flowet. Man behøver ikke at have inkassobotten slået til. Den kan bare være sat til nej. Men man har stadig rykkerforslag sat til, altså man stadig skal godkende rykkerbotten. Den behøver heller ikke at tjekke nogle klæder. Det er stadigvæk helt op til jer selv. Så den kan I sætte op, som I vil, ved at aktivere og deaktivere de her forskellige moduler, eller forskellige robotter, der er i den. Yes. Og så tænker jeg ikke lige, at jeg vil snakke mere om den, men jeg vil lige hoppe videre til vores... Der var selvfølgelig kørselsindstillingerne. Det er jo, som I kender det fra. Ja, det nævnte jeg også. Ja. Men igen, det fortsætter, som det allerede som det er nu. Til dem, der kender rykkerbonden selvfølgelig, men det er fuldstændig det samme det her med, at man sætter en eller flere tidspunkter, hvor den her rykkerbot skal køre, og man kan også selv starte den. Yes. Og så vil jeg lige hurtigt hoppe videre til vores tilbageføre rykkerbot. Så bare lige et par ord om den. Og tilbageføre rykkeren, det er jo også, som man kan sige, det handler jo også lidt om rykkerstyring, men den kan man sådan vælge at kombinere med det her rykkerflow, men den kan også stå for sig selv på en kunde, den her tilbageføre rykkerbot. Og det er sådan, at den smarte har måske set lidt navnet, at funktionen er, at den skal tilbageføre nogle rykkere, den her robot. Og det den gør, det er, at den trækker simpelthen bare en debet saldo-liste. Kigger og tager stilling, så det vil sige, at den tager stilling til alt det åbenstående, der ligger på jeres kunder. Og er der nogle kunder, der har en rykker eller flere rykker, som de ældste, eller den eller de ældste åbne posteringer, jamen så må den altså tilbageføres i forhold til robotten. Så jeg kan se, jeg har et eksempel længere nede her. Den her. Så der kan I se, at den har sorteret kunderne på dato, og den ældste åbenstående postering på den her kunde, Microsoft, det er et rykkergebyr, så den bliver altså tilbageført. Og logikken er selvfølgelig, at hvis den ældste åbenstående postering på en kunde er en rykker, så må der have været en endnu ældre faktura, der sidenhen er blevet udlignet, hvor kunden så ikke har betalt rykkergebyret. Det er sådan set det er logikken, der ligger bag tilbageføre rykker. Så man kan sige, det er det, der skal til for, at et rykkergebyr bliver tilbageført. Og det vi gør, når den tilbagefører, det er, at vi går ind i arkiv, og så finder den simpelthen bare rykkeren. Trykker på tilbagefør valgte, og den dato, den taster ind, det er enten rykkerdatoen. Man kan også gøre sådan, at lad os sige, at rykkeren den ligger i en lukket periode. Bare fortsæt. Yes, ja. Man kan også, jeg læste lige. Lad os sige, at rykkeren den lå i en lukket periode. Så kan vi jo ikke bruge rykkerens dato. Vi kan ikke bogføre i en lukket periode. Robotten går ikke ind og vælger, eller går ikke ind og kan åbne en lukket periode. Hvis det er sådan, at den ligger i en lukket periode, så kan man i robottens indstillinger, det var det, jeg lige vil vise herovre i indstillingsarket, sådan set næsten den eneste indstilling, der er til den her robot, der kan man vælge, om den må håndtere de her rykker, der ligger i en lukket periode. Og hvis de ligger i en lukket periode, det den gør med datoen, det er, at den tager bare første led i dato, altså første dato i den første åben periode, og bogfører på der, i stedet for at tage rykkerdatoen. Og igen, tilbageføre rykker, den kører bare på de tidspunkter, I gerne vil have den til at køre, og I kan også selv starte den. Det jo kunne være, hvis man har den kombineret med rykkerflow, så kunne det være smart at få tilbageført de her rykker, inden man kørte rykkerflowet, sådan at man ikke kommer til at rykke nogle kunder på med et eller andet, altså sådan en kunde bliver ikke berykket for et rykkergebyr. Kunderne skulle nødigt betale de her rykkergebyr jo. Det ville være så der igen, der var også noget med timingen der. Så, der var noget med timingen igen der, ja, præcis. Yes. Og så var der et spørgsmål på Ditte. Og Ditte, ja. Ditte, det kommer. Det er stadig mit bedste svar.
Men det kommer. Lige nu er og grund til, at de spørger, det er, fordi at den tilbagefører kunden i DKK i øjeblikket. Yes. Godt. Vi har ikke rigtig vist de der slides i dag. Nej. Der var godt nok mange gode slides her, jeg ville have vist. Yes. Skulle vi lige tage, om der lige var, nu har vi snakket virkelig meget om rykker. Er der måske nogle spørgsmål derude? Ja. Tag bare lige en lille kunstpause her. Nej, vi hopper videre. Yes. Jamen, så har vi endnu en ny robot på programmet. Debitor Diffbot. Den er udviklet til de situationer, hvor man har nogle klienter, hvor der er brug for at blive ryddet op i nogle restbeløb. Det kan være, at man har nogle kunder, som tit betaler et skævt beløb, og ikke lige får betalt det rigtige fakturabeløb. Så det har vi brug for at få ryddet op i, inden vi for eksempel sender rykker afsted. Og vi vil heller ikke have de her kunder med meget små beløb til at fremgå på vores debitor-saldoliste. Lad os lige hoppe over i Economic. Vi har nemlig en kunde, som hedder 5001. Her har vi jo nogle restbeløb. Han har indbetalt noget, men det er et skævt beløb, så der ligger henholdsvis 3 og 6 kroner, som vi egentlig bare gerne vil have ryddet op i, fordi vi vil ikke til at sende rykker eller noget sted på det her beløb. Og hvordan gør vi så det? Der sætter vi hopper lige over på det rigtige ark her. Debitor diff. Yes. Godt. Robotten den har lige brug for nogle enkelte generelle informationer. Hvad er det for en konto, vi skal placere de her restbeløb på? Hvorfor en kasseklæde må vi bruge? Og så om den skal bogføre kasseklæden. Ja. Og hvordan finder den så frem til de her restbeløb, som den gerne må håndtere, eller differencer, som den godt må håndtere? Vi kunne se før, derinde der havde vi de her 3 og 6 kroner, og dem har den fundet frem til, fordi jeg har øverst lavet en på DKK, hvor den må finde differencer op til og med 20 kroner. Så alt, hvad der ligger inden for de her 20 kroner, det ser vi lidt bort fra og får robotten til at rydde op i. Så det er en mulighed, altså at man kan sætte et fast beløb, som robotten må lede efter. Så har vi den anden mulighed, som er en procentsats. Så her har jeg sat på, det så på euro, i det her tilfælde, at det må være maks 2% af det originale fakturabeløb, at den må lede efter. Ja, og der skal måske lige nævnes også, at lad os nu sige, at vi har sat den her grænse til, det kan være, at vi vil sætte den lidt højere til 100 kroner. Har man lavet en lille faktura på 80 kroner, og den er ikke blevet betalt endnu, der er ikke noget restbeløb tilbage på den, altså den er stadig på 80 kroner, så bliver den selvfølgelig ikke tilbageført. Det er kun fakturer, hvor at der er forskel mellem det originale beløb og restbeløbet. Det er der, hvor vi ligesom siger, de her, dem er der mulighed for, at der skal ryddes op i. Og hvis de restbeløb så ligger under den her grænse, jamen så er det der, hvor robotten rydder op. Yes. Så man kan sagtens have små beløb faktureret, uden at de bliver fjernet, kan man sige. Yep. Præcis. Ja, og så havde vi jo opsat, at den skulle føre det her ind i dagligklæden, så vi kunne lige tage et kig på, hvordan ser det så ud, når den har kørt. Så den har fundet de her par stykker og oprettet i vores klæde. Så det er jo, den danner bare de her klædeposteringer som kundeindbetalinger, og det er så der, hvor man kan vælge, om den skal bogføre dem eller ej, når den har dannet dem. Og så bliver de her fakturer ligesom udlignet og går i 0. Yes. Og der har vi selvfølgelig også kørselsvanen, som vi kender den, så der skal vi jo også tænke på timingen i forhold til, hvornår vi kører vores rykker. Vi kan sagtens sætte flere tidspunkter ind her også. Ja. Yes. Og så har vi selvfølgelig også en log og en med fejlbeskeder. Jamen, hvor vil man så bruge den her robot henne? Altså, vi ser tit nogle klienter, hvor de måske arbejder med kontantrabatter. Altså, det vil sige, hvis nu at kunderne betaler inden for et par dage, jamen, så får de en eller
eller anden form for rabat, som oftest er en eller anden procentsats af fakturabeløbet. Så der kunne man jo sætte den op, og så skal man jo selvfølgelig bruge den konto, som man vil bruge til de her kontantrabatter. Ja, så det var endnu en ny robot på programmet. Ja. Ja. Er vi allerede her? Vi er faktisk, vi holder os virkelig, nu tog vi lidt længere tid sidste gang, så det får vi lige ryddet op på i dag. Så yes, om det både er, det er Cecilie, om det godt nok er i plus og i minus. Lige nu, jeg tror, det er stadig kun i plus, men det kommer også den anden vej. Ja. Kommer også den anden vej. Altså det vil jeg sige, det er inden for de næste par uger. Ja. Ikke også? Det er lille pres. Det hele ligger i mig. Det hele ligger i mig, ja. Måske kan du nå den her. Ja, så det er også på trapperne, at det er begge veje. Ja. Flere spørgsmål derude? Det er nu, I har chancen. Eller? Ja. Ui, dejligt. Så vi tager det først. Vi kan unmute dig med. Kan du bare unmute dig selv bare? Så bare... Kan I høre mig? Det kan vi. Værsgo. Ja. I forhold til rykkerbotten, er det muligt at få sådan en, nu kører den jo kun en gang i timen, så jeg mangler ligesom sådan en viden om, at den faktisk kørt, for har jeg sat den i gang et minut efter den kørte sidst, så er timelimitet sådan ret stort i forhold til, hvornår jeg skal forvente, at jeg får noget feedback, for jeg oplever tit, den ikke sådan, eller jeg har flere gange oplevet, at den ikke helt har kørt. Så i stedet for at jeg går og venter, så kunne det være rart, hvis der var noget, hvor jeg kunne følge ligesom månedsbalancebotten, hvor der kom et lille juletræ til jul, når man satte den i gang, eller de her ting. Om vi kunne gøre noget. Ja, det er sådan, at nu skal jeg lige prøve at finde arket igen herovre. Det er sådan, at der er bygget nogle flere, i det her flow, der er bygget nogle flere statusmeddelelser ind, så den opdaterer også, arket nu i hver step, den tager i det her rykkerflow. Så det kan man faktisk, det står i det her felt nu, når man har startet den, eller når den selv er gået i gang, så står der faktisk, hvad den er i gang med. Så her kan du se, det er så den færdige statusmeddelelse efter de her inkasso-forslag, men der står også, at der står rykkerbot afventer, eller venter på godkendelse, eller venter på server. Så står der logger ind i Economic, og så står der kan stå henter inkasso-forslag, for eksempel. Så den opdaterer faktisk sådan i hver step, den kører i herinde. Og så er der også, i de her forskellige flows, så er der jo ligesom bygget nogle flere, der er bygget nogle flere mail-advarsler ind, hvis der er et eller andet galt. Også hvis der er en eller anden valideringsfejl, eller hvis man har fået tastet et klædenavn, der ikke eksisterer, så advarer den også på en mail med det samme, med at der ligesom er en valideringsfejl, og den kan man både se i mail, men man kan også se den herovre til højre, der vil så ligge ligesom en valideringsfejl herinde i arket. Yes. Så både det her, hvis der er et eller andet galt i opsætningen, så får man besked om det, men man kan så også følge med herinde i statusmeddelelsen, hvor som I kan se, der er også et klokkeslæt og dato for hvornår de forskellige ting er fundet sted. Yes. Så det er der også tænkt lidt mere over. Yes. Helt perfekt. Tak. Tak for det. Og et spørgsmål fra Cecilie. Det var vores debuter diff-bot, tænker jeg. Ja. Hvilken periode nulstiller den? I forhold til periode, der er det jo bare vi bruger debutor-saldo-listen som reference. Så det er jo det hele. Det hele er. Altså det er alt åbenstående, den finder inde i debutor-saldo-listen. Det prøver den at tage stilling til, om er en hel faktura, eller om der er et eller andet restbeløb på den, der eventuelt kan tilbageføres. Yes. Men det kan være, der er et forslag til noget videreudvikling, at man skal kunne afgrænse noget. Ja, man skal kunne afgrænse det. Ja. Det tager vi lige. Det tager vi med, hvis det er. Yep. Ja. Mohammed mener, hvornår det bogføres? Prøv at hoppe ind i opsætningsarket. Det er rigtigt, ja. Det kunne vi også lige have nævnt. Yes. Skal vi finde det rigtige ark? Jeg lukker bare lige de ark her. Der begynder at være meget åben herovre. Det var der. Nej, det var der. Jamen, jeg hopper bare lige ind i... Så ser vi også lige det her med navigere igen. Det bliver jeg god til. Yes. Det er diff. Ja, der er en setting til det her med, hvornår... yes. Så det kan være... Der er to valgmuligheder. Jamen, det kan være den dato, hvor robotten
den kører, altså hvor den konstaterer den her difference, eller også så kan det være, hvis du åbner op her, jamen så kan det være på fakturadatoen. Ja, og hvis man vælger den, så er det på samme princip det her med, ligger den i en lukket periode, så tager vi første åbne dato. Ja, så der er, altså, ja, som standard vil man jo nok vælge den her, hvor den øverste, som vi havde sat den til at starte med. Yes. Godt. Jamen, det var, hvad vi havde på programmet for i dag. Ligesom de sidste gange, så modtager I jo den her optagelse af workshoppen. Og næste gang er jo så den 1. maj, igen kl. 13. Her skal vi snakke om vores fakturabot, og så skal vi snakke om vores robotter til rapportering. Og så har vi nogle robotter, som arbejder på tværs af klienterne i Economic til nogle kontroller. Og så skal vi også næste gang snakke om noget af det, vi skal til at arbejde med her nu. Så noget af det spændende, der kommer inden for kort tid. Vi har masser af lækkert. Noget med bilag, så meget kan vi sige. Må du godt sige det? En lille teaser. Noget med bilag, ja. Og lidt forskelligt. Så der kommer, der løfter vi sløret for noget af det, der kommer til at komme snart. Ja. Jamen, et kvarter før i dag. Det er alligevel godt gået med så mange robotter på programmet. Ja. Jamen, tak for i dag. Og så ses vi igen næste uge forhåbentlig. Yes. Godt.